lige så snart jeg tager kameraet frem, så stopper. Han gør det stadig. Freja, du står bare der. Dejligt at blive nusset. Ja. Nogle gange kommer hun lidt for hurtigt. Jeg føler som om hun skal rive dig. Nej, du må ikke stikke af. Det er bare klokker. Og du er så færdig, hun går helt i selvsøg. Altså, jeg skal også have lidt hår tilbage, når jeg rejser mig.